PVL Superbrugsen. Først og fremmest, så vil vi lige nævne lidt i forhold til deres problemstilling. Og ledelsen i Superbrugsen i Esbjerg har bedt om en gennemgang af, hvordan den økonomiske situation er i virkeligheden. Og det er derfor, at vi er kaldt ind for at hjælpe økonomiafdelingen, og ledelsen den er interesseret i at vide at få en vurdering af den økonomiske udvikling de seneste år, og et overblik over, hvordan de generelt klarer sig i dagligvarebranchen. Hvis vi skulle fortolke det her sådan lidt og gøre det lidt mere enklere, så vil de gerne vide, de har brug for, altså, at vi indsamler og søger dataen om for eksempel årsrapporter og relative artikler, hjemmeside, relevante formler fra lærebogen, der gør det nemmere at forstå. Øh, Først og fremmest så har vi den her virksomhedskarakteristik. Superbrugsen Østbirk, det er en handelsvirksomhed, og det er som er en brugsforening. De har 57 ansatte under deres butikschef Kenneth, og Brugsen den blev etableret i 1937. Yep. Så har vi en business model canvas. Først og fremmest så kan jeg sige, at deres nøglepartnere, det er leverandør. De vigtigste leverandører, det er de, der leverer varer til Superbrugsen. Og det er vigtigt, at de her leverandører, de kan gøre det konsekvent, og de altid kommer ind med nye varer, så butikken kan sælge det. Så er en af de andre nøglepartnere, det er Coop. Samarbejdet med Coop, det påvirker altså Superbrugsens indkøbsvilkår og sortiment. Og så har de en kæmpe indvirkning på rentabilitet på den måde. Så har vi deres nøgleaktiviteter, og en af deres nøgleaktiviteter, det er den her daglige drift. Superbrugsens daglige drift, den omfatter alt fra varebestilling til kundeservice, og er kernen i forretningen, kan man sige. Det er det vigtigste. Og så har de også en af de andre nøgleaktiviteter, det er, at de har fået etableret en nybygget tankstation, som skal kunne, også øge den her kundestrøm generelt, og tilføje de her indtægter, der kommer så ud fra den her tankstation også, plus det, som butikken driver selv. Og så har de også fået en ny vaskehal, som er en investering, og har øget de her anlægsaktiver, de har, og den vil så afskrives årligt, fordi at den netop slider sig selv ned hurtigere og hurtigere. Yep. I forhold til nøgleressourcer, så er medarbejdere og helt grundlæggende en af de vigtigste. De går meget op i kundeservicen, og at fastholde den her positive indvirkning på driften, altså kunder eller medarbejderne skal arbejde for deres penge, de skal være engageret, når de er på arbejde, og på den måde, hvis deres medarbejdere er effektive, så kan de begrænse antallet af medarbejdere, og hvilket på den måde påvirker omkostningerne. Derudover så er under anlægsaktiver, så har de en stigning i anlægsaktiver, som kan forbedre virksomhedens infrastruktur og tilbyde nye indtjeningsmuligheder blandt andet. Yep. Under værdiforslag, så har de det her produktsortiment, som er differentieret produktsortiment, og kan tiltrække flere nye kunder blandt andet. De har et meget bredt kundesortiment og produktsortiment, så hvis du tager Superbrugsen, kan du både vaske din bil, du kan tanke, og du kan få de fleste dagligvarer, som du vil få mange andre steder. Yep. Og så har de den her beliggenhed, som også er en af deres værdiforslag. Altså de har en god beliggenhed til at øge kundetilgangen og indtægterne blandt andet, fordi de ligger meget centralt i forhold til Østbirk. Det bliver ikke meget mere centralt der, hvor de ligger. Yep. Under kundesegmenter, så har vi sagt, at det primært er lokalsamfundet, og kundebasen i Østbirk, den påvirker indtjeningen. Og det er vigtigt at forstå det her kundegrundlag, fordi det netop er så, altså det er loyale kunder, der handler der. Det er kunder, der er der hver anden dag til hver dag,
fordi de bedre kan lide Superbrugsen end andre butikker i nærheden. Øhm, I forhold til deres kanaler, så er deres salgskanaler, det har de blandt andet med de her tv-reklamer, reklameaviser, og så den her skiltning, de har lige ud til vejen, og på den måde sælger og markedsfører de virksomheden bedst muligt. Under kunderelationer, så har vi sagt, at loyalitet er en vigtig ting, og de fastholder kundernes loyalitet. Det er afgørende for, at altså, de opretholder indtjening på lang sigt. Det samme så vi under corona, hvor Kenneth netop fortalte, at den her loyalitet, som kunderne har haft, har været en vigtig del af indtjening, fordi at ellers så ville de være gået endnu mere i minus, end de gjorde. I forhold til indtægtsstrømmen, så har vi deres nettoomsætning. Derudover der har vi tilgodehavende for salg. Superbrugsen's nettoomsætning, den er steget med 16%, men vi kan se, at deres vareforbrug, det er steget med 22%, og det er en rigtig dårlig ting for Superbrug, fordi at deres vareforbrug ligger steget med mere end deres omsætning, og det skyldes krigen i Ukraine og den stigende inflation, der har været. Og så kan vi se, at grunden til etableringen af tankstationer i 2021 og stigende inflation og stigende priser er overskudsgraden faldet fra 2021 til 2022 med 2,7%. Og det har så betydning for, at vores afkastningsgrad, eller at deres afkastningsgrad er faldet med 5,9%. Og det ser vi også, at det fører til egenkapitalforretningen, at den har et fald på 18,28%. Og deres personaleomkostninger, de er nogenlunde det samme. Da de ikke fyrer og ansætter så mange, det fik han jo også at vide, at de holder på guldklumperne, som de sagde. Selvom der under corona, der fyrede de heller ikke nogen, fordi deres medarbejdere, ja, vi smider ikke guldfisk i havet, som han sagde. Og så ser vi en stigning i af- og nedskrivning, og det er simpelthen grunden, og det gør, at det er fordi, at Superbrugsen har investeret i den her nye vaskehal, som har medført til mange anlægsaktiver, der skal afskrives hvert år. Og vi kan se, at aktiverne er steget med 8%, og omsætningen er steget med igen 16%. Så ser vi, at de er til godhavn tilbage for salg, og den er stigende, fordi at de forudbetaler Coop, i stedet for at sætte pengene i banken, så de hele tiden kan få nye friske varer og ikke skal tænke over det. Så forudbetaler de dem hele tiden. Så har vi deres soliditetsgrad, den er steget med 33%, hvilket er godt, fordi de har en stærk soliditetsgrad. Og likviditetsgraden de seneste par år har været rigtig dårlig. Det skyldes også en kortfristet gæld er steget markant grundet etableringen af tankstationerne og vaskehallerne. Og så har vi her i sammenligning, der kan vi se, at har vi sammenlignet med Hørning, og der kan vi se, at deres egenkapital, den ligger på 3, den er steget med 6%, og vi kan se, at vores egenkapital, den er på minus 6, eller Superbrugsens egenkapital er på minus 6, og det skyldes igen det, som jeg sagde før. Og så har vi soliditetsgraden. Deres soliditetsgrad ligger også rigtig fint på de 42%, og det gør egentlig, at de begge to tjener penge på deres investeringer, og at de tjener mange penge. Som en lille konkluderende tekst her, og en lille konkluderende svar efter Business Model Canvas og den økonomiske analyse, så kan vi altså komme frem til, at Østbirk, Superbrugsen, den står ud for en dalende økonomisk udvikling, og det kunne altså blandt andet være fordi, at befolkningen og dem, der bor i nærheden, har en lavere disponibel indkomst og bruger færre penge, så efterspørgselen den er altså lavere efter varer og tjenesteydelser. Her som en dagligvarer blandt andet, som Superbrugsen netop tilbyder, og det kan altså resultere i, at den her lavere omsætning og overskud for virksomheden. Ja. Så jeg vil se, at de har en god soliditetsgrad, og det betyder altså, at virksomheden har en solid økonomisk struktur og et sundt kapital. Og det er altså vigtigt for virksomheden,
hvis de skal beskytte sig selv mod andre eller uforudsete økonomiske udfordringer, og gøre det lettere for sig selv at opretholde sin drift, selv i vanskelige situationer, ligesom inflation, som netop lige har været, hvor det er vigtigt, at de har en god soliditetsgrad. Derudover så har de altså en dårlig likviditetsgrad, og det betyder, at virksomheden kan have vanskeligheder med at opfylde sine kortsigtede forpligtelser. Altså for eksempel at betale regninger eller lån, eller selv betale leverandører. Og det medfører altså så likviditetsproblemer, som vi kan se, at det ender med, at de har en dårlig likviditetsgrad. Og til sidst, så har de altså en dårlig overskudsgrad. Det betyder altså, at virksomheden har svært ved at generere overskud i forhold til dens indtægter. Det kan skyldes for eksempel øgede omkostninger eller lavere prissætningsevne, eller helt tredje faktorer, der påvirker virksomhedens rentabilitet. Ja, jeg tror, det var det. Ja.